nu kommer ham der igen. Shit, hvor irriterende. Nej, gå nu væk med dig. Gå nu væk. Gå nu væk. Nej, jeg vil ned. Nej. Gå nu væk med dig. Nej. Hvorfor tager du mig hele tiden? Lad mig dog være. Ja, tak. Nej, gå nu væk med dig, mand. Gå nu væk. Gå nu væk. Hey, hvor er det irriterende at være kattekilling. Jeg smadrer ham snart, altså. Han skal bare have en lille bag. Jeg kan se ham. Jeg kan se ham. Han kommer nu. Løb. Gem jer. Gem jer. No. Nej. Lad mig være. Lad mig være. Lad mig nu være. Gå nu væk med dig, din fede idiot, mand. Shit, hvor irriterende. Lad mig være. Hvor svært kan det være at lade en kattekilling være? Lad mig nu være, mand. Din store, fede lort, mand. Shit, ja, det klør jo. Du skal jo ikke der, det klør vel. Lad være. Slip mig så. Slip mig. Jeg river i dig. Svin, mand. Nej, du skal ikke. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Lad mig dog være, mand. Har du ikke selv et liv, hva'? Jeg skal bide fingrene af dig en dag, mand. Jeg kan godt love dig. Den bare smadrer dig, så. Ja, og vent, jeg kommer tilbage. Gem jer! Gem jer! Skyld jer nu! Gem jer! Inden psykopaten kommer, man. Den fede lille lort. Kæft, den lort. Nu kommer han igen. Nej, gå nu væk! Jeg smadrer dig en dag, dit lille møghoved, mand. Ja, du ligner en lort. Shit, du var grim, mand. Hold kæft, hvor er du irriterende. Lad mig nu være. Nej, du kaster mig ikke ned i poolen. Nej, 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 nej. No! Lort!